den er sammen med en den her video. I den her video skal jeg snakke lidt om mit allergiprogram, det nye, og om hvorfor jeg ikke har MRI-gæt nummer 2 op af min stomachip. Og undskyld, hvis den her video kom lidt sent op, fordi jeg havde ikke lige helt tid. Men jeg starter med at snakke om, hvorfor jeg om jeg nye allergiprogram, og hvordan og hvorfor jeg har fået det. Fordi altså, det gamle jeg havde, det er, altså, da jeg skulle ind, og jeg tror helt sikkert, at jeg gjorde en video, og så skulle jeg allergerende, så gik jeg ind på mit gamle allergerprogram, og så skulle den lige tænke, og så sagde den lige pludselig, at jeg skulle betale en penge på det, for det. Og jeg havde den måske nogle par uger, og jeg ved ikke, hvor lang tid jeg havde den, og så pludselig synes, sagde den, jeg skulle betale penge på den, tænker jeg, åh, det gider jeg ikke. Så gik jeg på YouTube, søgte, hvordan man downloader Movie Maker, for jeg ser det på YouTube, mange bruger det. Det ser super nemt ud. Og så fandt jeg det, og det har jeg nu, som jeg bruger det ikke. Og jeg har også gjort min nye intro. Den har jeg sat op på YouTube, hvis jeg ikke har set den. Men så har jeg lavet den. Men det andet problem er med det der, fordi jeg kan gjort det nu snak komme op, men det er bare problemet, at du, I ved godt, at der var sådan en pind, der pegede ned på mig. Den kan jeg ikke jæve, det kunne jeg kun jæve på en anden renegerprogram. Så jeg ved ikke, hende om jeg var en pind, måske burde lidt mindre, så det ikke lige så tydeligt. Men jeg skal nok prøve, men jeg tror bare, at den var lige så pind og god som den anden. Men jeg skal nok prøve, og det, men ja. Den her video var også kort og det. Og fordi det er aften. Men jeg skal nok prøve. Og det. Men jeg har også fået en ny tablet. Som jeg også kommer til at filme lidt med, tror jeg. Ja. Jeg filmer med min computer lige nu. Fordi at det er nemmest at filme med computeren. Så kan jeg nemlig hurtigt redigere det. Så jeg tænker, at jeg kan filme med computeren. Men jeg har sådan kamera på computeren med 5, det tror jeg godt næsten end har, når man har en bærbar computer. Men, yes, det var ven, og tak for at I var med. Jeg er ikke, så skriv nu i kommentaren, om at jeg skal vise movie-maker, og måske mig, jeg gjorde min intro og outro. Hvis I kan se den, så I kan lade ind deroppe. Men, ja, jeg siger ven, og se sin anden video.